Ja, goddag og velkommen til Skunk TV. Vi står her ved Moesgaard Museum, og vi skal til ud på en rigtig spændende lille tur. Velkommen. De trange mure gør, at vi vælger i stedet for at gå ud i den rigtige natur. Og nu står vi så midt ude i naturen. Og hvis I lige vil følge med her. Vi har fundet et spor midt på jorden. Jeg tror, det er en hund. Der. Ja, så er vi her. Midt ude i naturen. Prøv at se, hvor smukt der er. Udover hundespor kan vi også finde andre spor. Menneskespor, her har vi Tove. Så lige vil lægge mærke til det her. Tove. Nej, ved du hvad? Nu finder vi havet. Hvis vi følger den her flod, så kommer vi til havet. Vi leder stadigvæk efter havet. Indtil videre har vi fundet den her flod. Og vi leder stadigvæk som sindssyge efter havet. Men jeg tror, det er lige om hjørnet.
søgen efter havet går vi efter næsen. Lugten kommer den vej fra. Følg os. I vores søgen efter havet har vi måttet gennemgå mange forskelligheder i naturen. Her har vi et typisk eksempel på mudder. Der er en lyd. Der er vandet. Se! Så fandt vi endelig vandet, havet. Men der var her. Det er ikke for sjov, at man går ud på tur, hvis man bare gerne vil møde havet. Endelig har vi det. Himlen er fantastisk. Havet er blankt. Ikke en bølge. Kun lige i bredden. Mågerne. Vennerne. Duerne. Mennesker. Det er rørende. Det er dejligt. Man bliver varm indeni. Det her, det er Danmark. Og det er verden. Og det er livet. Tak. Tak fordi I ville følge med her i dag. Håber at I vil følge med en anden dag her på Skunk TV. Skunk TV. Tak til jer. Mange tak. Mange tak.